godmorgen. Klokken er lige nu 5:30, og meningen var egentlig, at jeg ville have givet jer en flot solopgang. Det blev det desværre ikke lige til i dag. Det har regnet lidt her til morgen, men det er nu dejligt alligevel. Mit navn det er Helene Asp Møller, og jeg er Miss Danmark-finalist om 2015, og det her det er min sportsvideo. Jeg har taget jer med herud for at snakke lidt om sport, hvad det er, jeg gør, og hvorfor jeg gør det. For mig betyder sport at få sind og krop i balance ved at dyrke en fysisk aktivitet. Og for mig er det utrolig vigtigt, at sport det er sjovt at lave. Jeg har blandt andet gået til svømning, kickboxing, sejling og poledance, ridning, som også har fyldt rigtig meget. Og i dag er det simpelthen styrketræningen, som jeg er faldet for. At styrketræning har gjort, at jeg har lært min krop at kende på nogle andre punkter, jeg ikke gjorde før. Og det synes jeg er utrolig spændende. Jeg har opdaget, at jeg faktisk kan være utrolig stærk og kan rykke mig meget på kort tid. Udover styrketræning, så elsker jeg at komme ud i naturen. Og det var også derfor, jeg tog jer med herud i dag. Jeg elsker at gå lange ture, og det kan nogle gange godt rende op på en 15-20 km. Især her om morgenen, hvor der er helt stille og ingen andre mennesker, eller om aftenen lige ved solnedgang. Det blev uundværligt for mig, fordi det får mig til at slappe af, og det giver mig mere energi til at kunne tænke kreativt, og til at kunne give mig selv ny motivation, men også det at kunne være god ved andre mennesker og have overskud i hverdagen. Og derfor kan jeg hverken eller vil undvære min træning i dag. Tak fordi I gad at stå op sammen med mig. Nu vil jeg hoppe hjem og lave en frisk presset juice, og kan I have en god dag.